Kan du lide kaffe? Bliver spændende at høre, om du kan lide kaffe. Nej, jeg er ikke den helt store kaffedrikker. Jeg foretrækker mere te, såsom chai-te. Jeg ved, hvorfor jeg begynder at drikke det. Det er en meget... Det, efter hvad Wikipedia siger, er det i hvert fald en indisk, trods det sydasiatisk te. Jeg vil ikke sige det uden at være tjekker, fordi ellers er det pludselig en eller anden, der kommer og siger, at den kommer fra et andet land, end jeg siger. Men det er i hvert fald en rigtig, rigtig awesome te, som er skide godt. Kaffe har jeg ikke rigtig været så vild med, jeg ved ikke hvorfor, det er bare aldrig noget, der rigtig har sådan, ja, hvad kan man sige, det er ikke noget, jeg rigtig har haft sådan lyst til, jeg synes ikke, det er så lækkert. Jeg kan meget bedre lide det andet, og hvis det endelig var, så skulle det være kakao, hvis det skulle noget andet. Jeg ved ikke, jeg har bare ikke været så vild med kaffe, det kan være, jeg bliver det på et tidspunkt, det kan være, det er noget, man lige skal vende sig til osv., men nej, jeg kan ikke lide kaffe, i hvert fald ikke som det er lige nu. Håber du svarer på de spørgsmål. Hvis jeg har flere spørgsmål, så skal I lægge et videosvar til videoen. I skal ikke lægge kommentarer nede i bunden. Se ja.